Så kan jeg byde velkommen til en øh, særlig gæst her i Brøndby og jeg har glædet mig til at lave den her podcast i øh, et par uger. Velkommen til, Andreas Maxø. tak. Tak fordi du har lyst til at være med her. Øh, klokken er syv om morgenen hos dig. Det, øh, du du tidligt tidlig op. Ja, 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 men øh, sådan er det, og øh, jeg var allerede op, så det var det var fint. Det er godt at høre. Øhm, den her udsendelse den er sponsoreret af Brøndby Lyds hovedpartner, Arbejdernes Landsbank. Det er dem, der gør, at vi kan lave så mange udsendelser, som vi gør om Brøndby og om øh, tidligere Brøndbyspillere, som øh, Andreas Maxø jo nu er. Men i dag skal vi tale med Andreas om øh, hans nye liv over there og om hans nye fodboldliv i Colorado. Vi skal tale om øh, tiden i Brøndby og... Øh, så er der nogle af jeres søde fans, som har sendt nogle hilsner og nogle spørgsmål, som jeg også læser op for Andreas. Skal vi ikke bare komme i gang, Maxø? Lad os gøre det. Jamen, så, så lad mig starte med, med, med dit nye liv. Altså, er du faldet godt til i i Colorado Rapids? Ja, det synes jeg. Jeg synes virkelig, at, uh, at det har været en fin start. Uh, jeg har ikke været så meget i Denver endnu, uh, fordi vi har været på træningslejr uh, lige siden jeg, jeg er kommet jeg skulle vente på mit vis og i 10 dage inden jeg ligesom kunne komme i gang så jeg har kun trænet mig holdet fra ja, sidste weekend faktisk og ja nu får jeg et par kampe her i løbet af ugen mm. men, men indtil videre så synes jeg det er, det er rigtig lovende Hvor anderledes er det alt derovre i forhold til Danmark? Ja og det er måske lidt for tidligt lige nu fordi jeg bare er på et hotel uh, lidt ligesom når når Brøndby var træningslejr, så så det er meget uh, træning og, og spise og slappe af og så videre uh, men jeg tror helt sikkert det bliver det bliver en fed oplevelse når man uh, får en hverdag op og køre i din klub er der en en mand vi kender rigtig godt i Brøndby også Aaron ja hvor hvor meget hvor meget snakket du med Aaron inden dit skifte hvis du gjorde det Øh, jamen, vi har holdt kontakten sådan løbende, men øh, du ved, med, med, med korte beskeder og så videre. Øh, jeg tror egentlig, at han har måske lagt, lagt mit navn ind, men øh, heller ikke mere end det. Øh, så hvor meget han har, han har været med, medvirkende til til skifte, det ved jeg nu ikke, men, øh, men det er da altid rart at komme over et sted, hvor man øh, ligesom kender et ansigt. Og så er de to maskiner tilbage samlet i styrken nu. <laughs> ja, det, det går han meget op i. Det, det var han i hvert fald sagt et par gange i løbet af det. <laughs> Fedt, Maxe, du, du stødte jo også på en, en anden af vores tidligere helte forleden, Michael Ure, da I spillede træningskamp mod hinanden. Det var vel også ja. en meget sjov oplevelse, lige pludselig. Ja, det var sgu meget hyggeligt. Uh, fik også sagt hej til hans, hans barn og hans kone desværre så fik jeg, fik jeg allerede, eller fik jeg på et efter 55 minutter, så det var ikke, det var ikke lige så godt, men uh, sådan er det en gang imellem. Da jeg hørte, det var lidt Vestegns-attituden, der gav det røde kort der. Der var noget, du ikke ville finde af, var det sådan? Øh, ja, det kan man godt, det kan man godt sige. <laughs> der var en, der kom lidt voldsomt ind i en, en, en takling eller sådan, var det? Ja, så, øh, så måtte jeg lige have fat i ham. Øh, stille og roligt. Det kan godt at høre, at du ikke har glemt, hvor du kommer fra, Maxø. Så er det røde kort også taget, så behøver du ikke at tage flere, når, når, sæsonen starter. Hvor lang er jeres preseason? Ja, men altså, de andre, de har jo ja, haft syv uger jo, så det er en, en rigtig lang preseason. Jeg har jo kun været en uge, så jeg er heldigvis øh, sluppet for, for alle de der Aaron-løb der. Øh på trods af, at jeg selvfølgelig startede op i Brøndby, så der var selvfølgelig nogle, øh, nogle løb i skov, så jeg har, jeg har øh, ja, fået løbet lidt, men, øh, men det, er en, det, er en, rigtig lang preseason, og så kan man sige, at det var også en anderledes sæson, fordi vi kører, ja, man kører i året ud, indtil man øh, ja, enten har vundet eller, eller råd ud. Ja. Hvad er øh, dit indtryk af Colorado Rapids, og hvorfor, hvorfor blev det, øh, hvorfor blev det dem, du skiftede til? Jamen, først og fremmest, så, så kunne jeg mærke, hvor meget de ville have mig. Jeg havde en god samtale med, med sportsdirektøren og med, og med træner, og de ja, fremlagde ligesom en plan, og, og man kan sige også ved, at jeg er blevet en DP, så så, så ved jeg også, at, at de virkelig gerne vil have mig. Um, og mens så er der også et hold, som er måske ja, under opbygning. Uh, lidt ligesom med, med Brøndby-tiden, da der jeg, der jeg ankom. Så det er et, et spændende projekt, og øh, jeg tror det var en sæson, der to øh, tilbage, der vandt de, øh, der vandt de ligesom det hele ikke MLS, men de vandt øh, hvad skal man sige grundspillet og øh, altså øh. så værd ud. Så det er et hold med, med stor potentiale. Og hvordan med med spillestilen? Øh, hvordan, hvordan spiller de, hvad er de den tryk? Jamen, det er lidt anderledes øh, i forhold til til Europa. Det er meget mand-mand. Øh, så det er, det, er en, det er en, fed udfordring. Og så vil vi gerne have bold meget og, og ligesom styre spillet. Så det, det er jeg sikker på, at det skal nok blive, blive, rigtig godt. Hvordan er du blevet taget imod? Nu ved jeg godt, du er, nu er du direkte på træningslejr og sådan noget, men, men, man kan også meget, mærke meget på sociale medier og sådan noget. Så hvordan, hvordan har modtagelsen af dig der været derovre? For øh, fordi bare hvad jeg har kunne se udefra, så har de været ret glade for at, øh, at få dig, når vi taler fans i hvert fald. Ja, altså. Jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, at det, det er lidt anderledes over i Europa, specielt i angående fans, fans, øh, plus øh, fodbold, den år, den er jo ikke det er jo ikke den største sport. Øh, så jeg vil ikke lige sige, at øh, jeg har mærket det helt, helt store øh, på de sociale medier, men, men der, der har der været lidt, og, og jeg glæder, glæder mig da også til at komme med. Hvad, hvad skal man sige, hjem og spille min første hjemmekamp, det bliver, det bliver spændende, og skal man sige, at truppen har været super åbne. Der er også en del europæere, ja. og, alle snakker, og alle snakker jo engelsk, jo, så, det gør det. så det gør det hele lidt, uh, lidt nemmere. ja Andreas, vi har talt sammen før, hvor du har aldrig lagt skjul på det her med, at du også uh, godt kan lide, Altså en ting er det er fodboldmæssigt, men det betyder også meget for dig alt det der er udenom og det du ligesom får af i øh, øh, kultur, og liv og alt sådan noget. Øh, så, så så hvad er det for et øh, et, et skifte at skulle bo i øh, i USA nu? Ja, godt spørgsmål. Ja. Det, det det ved jeg ikke endnu, men, men det bliver det blev super super fedt at komme rundt og se se USA på en på en lidt anden måde. Øh, og så har jeg også kun hørt gode ting om om Danmark. Øh, mm. En, en lidt øh, mindre by i forhold til, når man tænker New York og L.A., øh, men, men en øh, en by og et sted med, med rigtig fed natur og flot natur og, og mange aktive personer. Øh, og, ja. Øh, måske lidt anderledes i forhold til til de store byer, øh, så jeg glæder mig bare til at, ligesom, at se, hvad Danmark hvad kan. Ja, og en... Øh... En, en, øh, en sportsby, eller hvad? Ja, du ja. kan jo også godt de andre sportsgrene, ved jeg. Øh, ja. Der er vel også noget at, at komme ud og se der. Ja, der, der, er, der, der er hele parken. Øh, så det bliver jo også, det bliver også uh, super sjovt. Men uh, jeg glæder mig specielt til uh, til ishockey Ja, det kunne jeg fortsætte. Det er, det er lidt nogle andre arenaer end uh, Rødovre uh, Skøjnehalv, med, <laughs> med al respekt. Det må, det må man sige. <laughs> ja, det bliver jo uh, super fedt. Øhm, Mark øh, nu spurgte jeg far hvordan hvordan du følte sådan at øh, at modtagelsen havde været i, i Colorado. Altså øh, så vi spørger tilsvarende, hvordan oplevede du øh, afskeden med Brøndby og Brøndbys fans? Øh, nu taler vi særligt på de sociale medier, fordi du har ikke har haft mulighed for at komme på på stadion endnu. Ja, yeah, ja, yeah, men den var jo fantastisk. Folk var har været rigtig søde og og skrive til mig. Det vil jeg selvfølgelig gerne tak tak dem alle for. Og så håber jeg jo selvfølgelig at komme tilbage en dag på, på stadion og lige, øh, ja, hvad skal man sige, sige farvel øh, til, til, til dem på stadion. Men, men, men ja, det har været, øh, det har været overvældende, at, at folk har været så, så søde og, og givet sig tid til at, ligesom at, at, skrive til mig. Det, det synes jeg er, er, fedt. Kan du mærke det der med, at du har efterladt et aftryk øh, i klubben? og hos vores fans. Og betyder det noget at kunne. Altså, at, at, at vide, at man har det. Ja, altså man kan sige, jeg tror lige, der skal gå et stykke tid endnu, uh, inden det lige sådan falder ind. Uh, men jeg kan da godt mærke, som vi også snakker om, da vi vandt mesterskabet, uh, at folk de var virkelig uh, ja, taknemmelige uh, på en måde, som, som jeg i hvert fald aldrig havde oplevet før. Uh, og det. Ja. Yeah. Altså at folk stadig, ligesom siger tak for mesterskabet, uh, selvfølgelig ikke kun til mig, men til også, også til alle de andre. Uh, det, det er jo noget, man, uh, man bliver, bliver stolt og, og, og glad over, uh, at folk uh, yeah, kommer til at huske formentlig resten af deres liv. Så ja. Uh, ja, det er jo bare fedt at have været en del af det. Ja, vi, kommer også, uh, vi skal også nok tale lidt om den der mesterskabssæson <laughs> senere i, uh, i programmet selvfølgelig. Uh, men øh, Max, hvilket øh, aftryk håber du du har efterladt i Brøndby? Øh, ja, men at, at jeg altid har været der og givet fuld, givet givet mig fuldt ud for, for Brøndby. Øh, selvfølgelig øh, om søndag, men også bare i i hverdagen. Øh, jeg tror at øh, eller jeg ved at jeg har har betydet en helt del for, for træningsmiljøet, øh, og ligesom har sat, sat en, øh, en rigtig høj standard. Øh, og det tror jeg, der er mange, der har været sætter. Øh, og så, som jeg sagde, at, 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 øh, at det ligesom gav alt, øh, alt hvad jeg kunne om søndagen, for øh, at Brøndby skulle få øh, ja, trebrød. Øh, det var ligesom det vigtigste for mig. Øh, så ja, jeg håber, det er det aftryk, jeg, jeg har sat. Og selvfølgelig ja, det... en, en, god, en god fyr også. Ja, men det tror jeg, det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om. <laughs> Hvad hedder det? Um, det her med, um, at nu, nu kom du endelig afsted, siger jeg, sidder og laver gode til dem, der hører det på podcast, så er det rigtig, rigtig dårlig radio. Men, um... men, men der var jo de her uh, gange, hvor du var på vej væk, og så alligevel uh, endte med at blive i Brøndby. Uh, nu hvor du ser tilbage, altså, hvordan håndterede du de gange, det, det skete, fordi vi talte jo meget om ejer, det var også sønd og sådan noget, ikke? Men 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 det var dig der stod i det. Ja, men altså jeg skal jeg skal da være ærlig at sige efter efter vores mesterskabssæson, sæson og, og der var et et rigtig flot bud fra fra Rusland, øh, der, der var den der, der var den der lidt tung, og der var nok også flere ting øh, som I ikke ved, som som var sket i baggrunden, som måske ikke øh, som måske ikke kommer frem, um, så uh, den var jo selvfølgelig tung, og så uh, er det klart, så var der også et uh, et muligt uh, lejeophold i i Bordeaux, som heller ikke uh, som heller ikke sket, um, men uh, sådan er fodbold en gang imellem, um, og uh, det vigtigste er, at man man ligesom kommer videre og og, og ligesom er i nuet, og er ja, hvor er uh, hvor, ja, hvor man er. Um, så øh, det, kan godt være, det kan godt være svært en øh, gang imellem, men øh, men i fodboldverdenen, der, der går det hurtigt, og der, der, der er man nødt til at komme videre øh, ja, hurtigt smult. Ja, hvordan hvordan håndterer du det der? Fordi en ting er, at du kan gå og være skuffet selv, og så skal du om søndagen være ham, der hiver de andre med op, og så gik vi et, ja, så også ind i et år, hvor øh, de sportslige resultater heller ikke flaskede sig. Jeg tænker, der har været meget... Øh, meget på arbejde for dig, i, det, i særligt 2022? Ja, yeah, altså man kan sige, jeg har jo selvfølgelig, jeg har nogle mennesker omkring mig, som jeg, som jeg har ligesom kunne dele det med, som har, som har hjulpet mig meget. Ja, uh, yeah, altså, så må man også bare give dem den tid, det tager. Altså det må man bare acceptere. Uh, men man kan sige heldigvis, så når man er på, på træningsbanen, så, så glemmer man ofte, Uh, de ting, som ligesom generer en i, i, hverdagen, uh, og specielt også, når der er, når der er, når der er kampe. Uh, der kom jo heldigvis et, uh, et fedt halvår med, med europæiske kampe, uh, så det var, det var, et rigtig fedt år at spille for Brøndby, uh, på trods af, at, resultaterne uh, at resultater måske ikke lige var, var så gode i, i, europæisk sammenhæng, men, men jeg husker da trods alt, at vi vandt, var det 8 eller 9 i streg, i Superligaen, så det, det er faktisk ja, super fint, det her lov der. Og så er det, ja. som du siger, som sagt, 22, det var, det var ikke lige det fedeste år, resultatmæssigt i hvert fald. Nej, jo... Øh kom de jo godt fra start, æh, drengene i søndag, så du kampklokken, ja, det har så også været sikkert tidligt for dig. Det var ved 12-tiden, øh, jeg kom ind fra træning, og så, øh, så nåede jeg faktisk lige at se, at Horsens, de scorer til 1-1 altså og 2-1, og så havde vi et møde klokken 1, og så kom jeg så ud for mødet, og så, så var den sådan 5 2 så det var jo det var meget dejligt. Ja, det var sgu altid noget, at de fik, øh, de fik vendt bøtten øh, der, øh, men når du sådan ser tilbage øh, på, øh, undskyld jeg graver lidt i det der 2022, men, men det var jo et, et, et år med nogle sådan uheldige omstændigheder, og så får den her skade i, øh, i Rostock. Øh, som jeg også tænker, måske har forpurret noget i, i sommer, uden at jeg ved det. Øh, men, men hvordan var den periode for dig? Du ender jo med at komme tilbage en måned før tid eller et eller andet, men, men hvordan var det der? Ja, yeah, altså det var jo selvfølgelig også lige uh, et, uh, et, ærgerligt, et hærligt tidspunkt at blive, at blive skadet på. Uh, men igen, altså det er jo, det er jo, det er jo nogle gange. Uh, som du sagde, så, så, så kom jeg tilbage før tid, og jeg lavede jo al min energi i at komme tilbage hurtigst muligt. Uh, så må man ligesom ja, sætte nogle små mål, når man bliver skadet, og når man ligesom tjekker, tjekker de der ting af, at man har nået uh, ja, diverse ting lidt hurtigere, så, så begynder man ligesom at, at kigge frem mod, mod kampene. Og så, så fik vi jo ikke uh, ja, en så heldig start, så ja, jeg ville jo bare gøre alt for at komme ind og, og hjælpe holdet. Desværre blev det ikke til så mange sejre. Desværre rigtig mange kryds. Uh, ja. Og det var selvfølgelig en lidt, en lidt ærgerlig følelse at gå på, på ferie på. Ferie på. Um, men uh, nu kom der heldigvis en, uh, en dejlig sejr over, over Horten, så, uh, så nu kunne jeg fingre for, at, uh, at Brøndby når top 6. Ja, det, det, er vi mange, der gør. Øhm, hvor meget er Brøndby kommet til at fylde for dig øhm, efter din anden periode i klubben? Øhm, som seniorspiller, eller ja, din første periode i klubben som seniorspiller, men du spillede der også så mange, når du spiller, du har det, at sige. Så hvor meget, hvor kommer til at fylde? Ja, men rigtig meget. Det var klart, at jeg kom jo tilbage på et tidspunkt, hvor jeg ligesom skulle have at gang i min karriere igen på en eller anden måde. Og det var jo ikke, fordi jeg, kom, hvor jeg ikke havde spillet, fordi jeg havde jo, jeg havde jo faktisk spillet rimelig meget i de klubber, jeg havde været i inden. Men, men ja, jeg kom tilbage og, og havde ligesom en, en plan om, at nu skulle jeg være her i, eller være i Brøndby i to år. Og øh, ja, så synes jeg, at første sæson, der var ligesom noget øh, under opsejling. Jeg kunne simpelthen fornemme, at der var et eller andet, og vi havde en super god gruppe. Og, og virkelig kvalitet spiller hele vejen rundt. Der er virkelig, virkelig mange ledere forholdet. Øh, og virkelig, virkelig høj kvalitet i, i, i dagligdagen. Øh, og så kulminerede det jo bare i, i Vesterskabssæsonen, hvor det, hvor det hele spillede. Øh, og, og folk, de lige pludselig eksploderede øh, fuldstændig så det var jo øh, ja, det, var, det var jo to super fede år og så øh, kom der også noget, ja, noget europæisk fodbold som også var fedt og så, som vi lige har snakket om så, så gik det lidt ned af i hvert fald resultatmæssigt men, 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 men Brøndby har jo har betydet ekstremt meget for mig øh, og kommer nok også til at gøre det øh, resten, af, resten af mit liv øh, det er noget jeg ser tilbage tilbage på med, med stolthed og specielt det med at være med til at for misterskabet hjem, øh, ja, betyder rigtig meget for mig. Er det noget, hvor du nu, nu har vi jo alle sammen fået det lidt på afstand, øh, og jeg er jo sådan en type, der godt stadigvæk kan sidde og se lige pludselig helt random øh, highlights fra nogle af de der kampe fra den sæson. Øh, hvordan har du det nu, når du ser tilbage på det, altså sådan, bliver præstationen sådan i bagklogskabens lys bare endnu større? Eller hvordan har du det, når du ser tilbage på det? Uh, jeg, jeg ved ikke, om jeg synes, den blev større, fordi jeg synes helt ærligt, at vi havde det bedste hold. Uh, vi var hvad skal man sige? Vi var jo lidt underdogs, selvfølgelig, med, med det budget, vi havde i forhold til SK og, og Midtjylland. Uh, men tage, for at være ærlig, hvis vi havde beholdt det samme hold, Uh, og nu skal det ikke lyde som om, at, uh, at, at, at de nye, der er kommet ind, ikke uh, er gode nok, men uh, havde vi beholdt ligesom den garde af spillere, uh, så er jeg sikker på, at vi også havde, havde vundet året efter. Uh, og nok også, uh, måske ikke Champions League, fordi Salzburg, de, det var et godt hold, men hvem uh, men ved. Ja, og længere var vi skulle heller ikke fra at slå de der Salzburg ud på trods af på trods af alt det, der gik os imod i, i optakten til de kampe der. Enig. Enig. Øhm, er der... Og nu må du ikke sige Aarhus-kampen, fordi den gemmer vi lige. Så hvis du skal nævne en anden kamp fra mesterskabssæsonen, som sådan står særligt tydeligt i din hukommelse, hvad for en vil du så pege på? Right. Uh. Jeg tror faktisk, at jeg vil pege på... Uh sejren ind i parken, hvor jeg ikke sælger med. Jeg tror, det er anden runde. Mm. Æh, det gav ligesom. Øh, du ved, en fornemmelse, hvor man tænker, okay, det her det kan godt blive til noget. Um, og så kan jeg huske midtjylland kampen i Mesterskabsspillet på hjemmelavet. Uh, som også øh, ligesom gav. Ja, det sidste power på en eller anden måde. Um, og så selvfølgelig øh, kampen mod Nordsjælland på på et Ja. det var noget helt særligt. Men det er faktisk lidt vildt, når man kigger tilbage på det der mesterskabsspil. Vi kommer jo, vi kommer jo dårligt fra start i det. Taber de første to, tror jeg. og, og, og går ind i mesterskabsspil og laver... for en hav af røde kort til nøglespillere og laver en hulens masse straffespark, og alt går jo nærmest imod. Altså, hvad var det for en mentalitet, der var blevet opbygget i den der trup, som gjorde, at de stod de der ting igennem og alligevel fik vendt det? Jeg tror bare, det var en blanding af, at vi havde, at vi godt vidste, at vi var et, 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 rigtig godt hold, og vi havde ja, erfarne spillere, der var jo en del, der var med i kampen mod Horsens, hvor det blev, hvor det blev smidt på gulvet til sidst. men der var ligesom bare sådan en, som jeg tror også, det her er blevet beskrevet før, men der var sådan en, der var sådan en ro, når, det ligesom, når ting ligesom gik imod os. Og det er, når man er, når man har været på mange forskellige hold, så, det, så tror jeg ikke, man er i tvivl, når man ligesom mærker den der øh, fornemmelse, hvor det hele bare klikker. Øh, og det var ligesom den fornemmelse, jeg havde, og jeg tror også alle de andre havde øh, så det gav bare en eller anden selvtillid, at, at lige meget hvad der, hvad der kom til at ske, så, så, skulle det nok gå. Og, og omvendt, så var der jo ikke nogen, der forventede, at vi, at vi ville vinde. Så, så var vi blevet nummer to eller tre, så havde folk også sagt, at det havde været en virkelig stærk sæson. Øh, så, så det har jo nok også hjulpet lidt på det. Øh, men, æh, men hvad skal man sige, det interne pres fra vores side, det var, at, at vi kunne godt fornemme, at æh, vi kunne sagtens vinde, hvis vi virkelig æh, selvfølgelig skal man have noget held, men, æh, men hvis vi virkelig gav den gas, så, så var fornemmelsen virkelig god. Ja, men i havde ikke så meget held, heller, heller ikke i Aarhus, i hvert fald i, i første halvleg. Altså, den der kamp, når man tænker tilbage på den, ikke, så, er det jo, øh, så er det jo sindssygt, at de ender med at hive den. Hvordan husker du den? Øh, ja, apropos, når du sidder og siger, at du øh, nogle gange sidder og ser videoer, så, så er det da også den, jeg, jeg kigger på, hvis det er, at øh, jeg lige øh, har et par timer, hvor at øh, jeg lige skal <laughs> øhm, men ja, altså det var jo en, øh, det var jo den vildeste kamp den år. Jeg er jo ikke den første, der har beskrevet den kamp, men altså kommer jo her tydeligt foran, og ja, altså, så får Frank det, det gule kort der. Øh, desværre, og så altså, øh, ja, når de egentlig har fået et straf inden, tror jeg faktisk. Hvor, hvor Marvin, ja, det var første straffe. <laughs> hvor Marvin, han, han den. Um, og så er der den der dobbelt situation efter med, med Jørge om med, med Frane, hvor at uh, man tænker, okay, hvad for den er der sker, altså. Uh, men, uh, ja, på en eller anden måde, så, uh, så kommer vi ind i, i pausen, og ja, får samlet noget ny energi op. Der bliver lagt en plan fra, fra, ja, trænerstaben. Rigtig godt arbejdet af, af Nils og, og Retor og, ja, og Jesper. Uh, okay. den blev, uh, fuldstændig udført til, til punkt og prikke, må man sige. Æh, vi stod rigtig solidt, og så ja, lige pludselig så var, var Hedlund jo ved venstre bakke og lige den inde på streg, æh, og så løber, løber uger ned og scorer, og så, æh, så kæmper alle jo bare for, for at, for at, at få de tre point. Ja, og der, der bliver fløjtet i der, øhm, ja, det var en forløsning jo, Uh, og så ved jeg godt at, at, at jeg er fansinket at der var en uh, en uh, en kamp endnu. men uh, for at være ærlig der uh, der tror jeg at følelsen var at uh, at uh, nu var den hjem altså uh, fordi uh, når man først uh, har fået tre point i sådan en kamp så uh, så skulle vi nok også klare den på hjemmebane ja og det gjorde i uh... Det gjorde I jo gudskelov. lov. Altså, det, er vel en, det er vel også en dag, du, er, du, kommer til at tage med dig i, i graven, tænker jeg. Ja, 100 procent. Altså, det var jo selvfølgelig ærgerligt, der var alt det øh, corona, øh, men, øh, men det kunne man jo ikke mærke. Og så også selvfølgelig til sidst, der har blevet fløjtet af, der øh, folk de væltede ind på banen og, og så videre. Det var jo, øh, ja, det var, det var surrealistisk. Øh, øh. Det, det er noget, jeg ja, alle os spillere, der var med, og nok også de fans, der var på stadion, og dem, der så det i fjernsyn, de aldrig kommer til at glemme. Aldrig. Nogen. Sinde. Det har vi sagt. Og der er bare mange, der skriver, æh, Mark Sø, bare tak, at det er det eneste, jeg skal huske at sige til dig. Æh, der er rigtig mange, der bare skriver tak. Så æh, den er her med givet videre på vegne af at rigtig mange, hvor det fans. <laughs> Er Så er der også et et spørgsmål fra Gitte. Hun spørger, øh, om du kan se dig selv vende tilbage til øh, til Brøndby på et senere tidspunkt. Det kan jeg helt sikkert godt. Uh, om det bliver som spiller eller om det bliver som noget andet, uh, det må det må tiden vise. Uh, jeg har ikke lige uh, plan planlagt det helt store endnu. Uh, men ja, altså, igen, der, der sker jo også en masse ting i Brøndby nu, med, med, det nye, uh, med de nye ejere og så videre, så uh, der må man jo også lige se, se tiden an, om, om, om det er noget, man, man passer ind i. Um, men ja, helt sikkert, uh, det, det kunne jeg sagtens. Men hvis FCK eller Midtjylland ringer, så er det ikke aktuelt? Nej, det, det, det bliver der aldrig det gør det ikke. Godt, det var, det var svar nok på mig. Hvordan oplevede du, nu nævner du selv det nye ejerskab i Brøndby, altså hvordan, har du, hvordan oplevede du som spiller alt det der øh, udenom, som der var og som der stadig er øh. i Brøndby? Ja, ja men det, det, var jo selvfølgelig en lidt ærgerlig situation. Uh, uh, og jeg må indrømme, jeg, det er jo ikke, altså, det er klart, når vi snakker vold, og vi snakker ballade og alle de ting, det, det kan jeg selvfølgelig ikke stå inden for. Men jeg kan sagtens stå inden for, at der er en skeptisk omkring, øh, omkring de nye ejere i forhold til øh, alle de eksempler, man har set på, på ja, tidligere, eller i tidligere klubber i forhold til øh, når der kommer udlandske ejere. Øh, men derfor så synes jeg også, at man skal have lov til at give dem tid til at bevise, at, at de rent faktisk øh, vil Brøndby det bedste. Um, men uh, men en, en, sund skeptisk er, eller skeptisk er, er, er vigtig uh, for, ja, for fans og ja, for spillere, der er på holdet. Og, og jeg kan sagtens forstå folks uh, reaktion uh, i forhold til, at, at man lige skal sætte tid, tiden om uh, i hvert fald. Ja. Hvor meget er I spillere sådan... Uh opdateret på sådan nogle ting, der foregår i fanmiljøerne uden for banen, jeg tænker i forhold til også at vide, øh, nu ved jeg så, at, at spillerne var blevet briefet af øh, klubben inden kampen i søndags mod Horsens om, at der var stemningsboykotter og de her ting, men jeg tænker, at altså, I, I kan jo mærke det, når I kommer ind om søndagen, hvis der er et eller andet, så hvor meget holder man sig som spiller opdateret om sådan noget i løbet af ugen? Ja, man ser jo, man ser nogle, nogle ting, som, som du siger i løbet af ugen der, øh, op til kamp. Uh, og så tror jeg ligesom når det bliver weekend så så lukker man ja lukker man diverse ting ned uh, i forhold til at have fokus på på kampen uh, men altså jeg skal da om at at den det der vi havde på hjemmebane hvor der ikke var ja hvad skal man sige alfa som som, som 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 styrte normalt uh, lige pludselig. Ja. Sagt, det der, det var en uh, det var en mærkelig oplevelse uh, fordi det var klart, at ikke det var ikke den, den samme atmosfære som, som man kender fra Brøndby Stadion. Uh, mm. Og dermed ikke det er ikke et et, et ondt ord om dem som som, som prøver at skabe en stemning, men uh, men det er klart at, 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 at det kunne man godt mærke. Uh, og jeg håber da bare for for hele Brøndby at at, at der kommer en løsning på det fordi at, det er jo også derfor at man som som spiller gerne vil spille i Brøndby, det er at der er øh, uh, det er tryk, både ja, på hjemmebane og på udebane. Uh, og det, det, er jeg rimelig sikker på, at, at det mangler, mangler, de også nu. Ja, så er der lidt uh, spørgsmål mere, jeg gerne vil læse op for det her. Det er fra Rasmus Soltau. Han spørger, uh, hvilken spiller du kommer til at savne mest i Brøndby? Og hvilken spiller du tror kommer til at være den bedste afløser uh, for dig? Så der er sådan to spørgsmål. Ja, yeah. Øh uh, ja yeah. Altså nu uh, jeg er jeg jo uh, Altså man skal sige Jeg er jo, jo venner med Jens jo Han har jo skiftet til Norge jo uh, yeah. Men uh, yeah, men altså det, det er jo svært at sætte sæt navn på Fordi at, at uh, Vi havde jo et, et rigtig godt om, Omflændingskår uh, Altså man kan sige Med med i sig der, der fandt jeg lidt uh, Hvad skal man sige Marker i paddeltennis Uh, og så var der, så er der jo mennesker, som bare altid er, er glad jo. Altså, uh, uvurderlig for sådan en trup. ja, uh, yeah. og så sådan en som Ohi, ny, ny gut, som også bare altid er glad og skaber en god stemning, og, og ligesom også er en, som uh, tager en masse ansvar, og, og, det kan man også kan man også se ved, at han er blevet ja, viceanfører Uh, allerede, det er jo, jo super stærkt. Uh, men altså, jeg, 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 kunne nævne, jeg kunne nævne alle sammen. Altså, så, mm. altså så bare sådan en som Anker Gren, som altså, ja. fantastisk re, fyr, Retor, det samme. Altså, ja, det, er, uh, det bliver alle sammen. Uh, ja, det, men ja, det, okay, det, er... Du kan et andet spørgsmål. Det var, hvem du tror bliver den bedste afløser for dig, eller hvem der, der, der ligesom kan, kan måske, øh, hvis jeg må omformulere, tage et, et skridt op nu, hvor øh, du vækker også sådan set Sigurd, altså to af lederne øh, i forsvaret. Ja. Øh... Altså, man kan sige, at sådan en som, som Mas Hermansen, det er jo det er naturligt nu, at han ligesom skal, skal gå ind og tage øh, noget, mere, noget mere ansvar og blive mere det er mere verbal uh, også uh, hver den uh, position han spiller, uh, og der kan man sige, der har han jo den måske den bedste lærermester i uh, i Thomas Mikkelsen, uh, som virkelig er, er suveræn uh, med sin kommunikation, og, og der, uh, der må man sige, at uh, der der det er et godt match, og, og jeg tror at uh, hvis uh, hvis Mads, han får lagt det, det på, så er der ikke nogen, øh, så er der ikke noget limit på, øh, hvor langt han kan komme. Øh. Mm -hmm. Så jeg vil sige, han, han, han skal tage det næste step nu, i forhold til at, at blive, en, øh, blive en leder. Øh. Og så kan man sige, ja, så er der jo en ny anførergruppe som, som ligesom også skal, skal step op. Øh. Yeah. Så ja, det er ligesom, det er ligesom dem. Ja. Yeah. Hvordan Hvordan ser du sådan, nu var du med en del af opstarten under Jesper, øh, okay. og baseret på det, du fik set af, af Horsens kampen? Øh, hvad tænker du så om, om resten af Brøndby's forår, og sådan mulighederne for at komme med i top 6 i første omgang? men altså, det fik de under en, en rigtig god start. Er, er det Midtjylland ude næste gang? Det er det, ja. Det er det, okay. Jamen dem... Øh synes det jeg, den vi vi bare. Ja, den har vi haft et, et godt tab på her de sidste par år derovre. Som jeg husker det er i hvert fald. Æh... Ja, vi har i hvert fald altid spillet godt derovre, men jeg kan huske, Maxø, også, du har været lidt sur nogle gange derovre, fordi vi har tabt meget uheldigt sådan 1-0 derovre, selvom vi har været bedst og brændt nogle chancer og sådan noget der. Men det er rigtigt, vi har spillet godt derover. Det er rigtigt. Ja, men... Øh... Jamen, jeg, jeg synes, det, jeg synes, det, øh har virket rigtig godt med Jesper. Æh, der var brug for noget noget ny energi, Nils øh, gjorde det suverænt Vi må også bare indrømme at han øh, han øh, havde rigtig svære vilkår. Æh, vi vinder mesterskabet og og der gik alt altså for at være ærlig der gik alt for lang tid med med indkøbene, når der stod et halvt hold. Æh, og det samme i i, i den her sæson. Så det har jo ikke, det har jo ikke været en, en god forberedelse for ham og for resten af trænerstaben. Så det havde, det havde jeg virkelig undet. Jeg havde virkelig ondt af ham i forhold til det og omvendt. Så så var tiden også inde. og det tror jeg også selv. Han vil vil sige, at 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 der skulle noget nyt ind. Så det har, ja, det var det var den perfekte timing. Og så kan man sige, at Jesper, han kender jo, han kender jo gruppen jo. Så jeg tror, at jeg tror, det kommer til at blive rigtig godt. Også med, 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 den økonomi, der ligesom er kommet i klubben nu. Så med de, med de rigtige spillere, så tror jeg, at, at, at det kommer til at være rigtig lovende. Ja, og øh, altså planlægger du en tur hjem til Brøndby Stadion på et eller andet tidspunkt i løbet af, af 23? Ja, altså nu håber jeg jo selvfølgelig, at vi kommer så langt som muligt, og så er finalen jo i, øh, i december måned herovre. <laughs> ja. Jeg ved ikke hvordan, øh, jeg ved ikke, hvordan øh, programmet er i, i Danmark, og hvor lang tid de kører nu, øh, men øh, jeg ja, helt sikkert. Øh, hvis hvis muligheden opstår, så vil øh, jeg da gøre alt for at komme ind og, og se kamp. Og blive hyldet, fordi det vil du nok også øh, blive. Så beskeden som du nu er, så øh, kan du nok ikke undgå det, min ven. Ja, men det tager jeg gerne med. Fedt. så her til allersidst, jeg har ikke så mange øh, flere spørgsmål tilbage, så nu øh, smider jeg lige øh, bolden over til dig på din halvdel, og spørger om der er noget, som du gerne vil sige. Nu har du øh, alle Brøndby-fansene i, øh, i ørerne her, Æ, så, så nu er der en mulighed for at sige noget til dem, hvis, øh, hvis der er noget, du gerne vil sige. Nå, men jeg vil jo bare selvfølgelig gerne sige uh, sige tak for uh, ja tre et halvt år. Det har været uh, været fantastisk. Uh, uh, de har jo været med i ja i med og modgang uh, hele vejen igennem. Uh, der var et svært år med uh, med coronaen, uh, men men alligevel så så var der ingen tvivl om at man kunne at man kunne mærke uh, mærke alle sammen. Det er bare øh, det er bare specielt at, at spille i Brøndby, øh, og øh, det skal det forblive. Øh, så jeg håber, at, ja, jeg håber virkelig, at der der kommer øh, kommer styr på det hele i forhold til til alle fans, øh, øh, og så er der ingen tvivl om, at øh, at det hele det skal det skal nok blive rigtig godt. Det er sikkert. Fedt, og jeg kan fornemme på dig, at det er et på gensyn, mm. så nu vil vi glæde os til at følge din din udvikling i USA, og møder med Mukhtar og Ure, og det er jo sådan en helt Brøndby-klan derovre efterhånden. Og ja, Sigurd også. Og Sigurd, ja, det bliver, det bliver nogle sjove kampe. Det gør det. Men tak fordi du var med her, Max, og i hvert fald er på vegne af mig selv og alle andre brøndby fans og også dem, jeg kan se, og har skrevet, så skal vi jo bare huske at sige tak. Tak for at sætte en ny standard for, hvad en anfører i Brøndby kan og skal. Tak for mesterskabet, tak for evigt hårdt arbejde, både i styrkerummet og på træningsbanen og om søndagen. Så bare tak. Det var det lidt. Også tak til vores hovedpartner, Arbejdernes Landsbank. Den bliver ikke lige så dybt følt, som uh, takken til Maxø her, men uh, tak til, uh, til Arbejdernes Landsbank for at støtte Brøndby og sørge for, at vi kan lave så meget uh, indhold om uh, om Brøndby, som vi gør. Tak til dig derude, der har lyttet med. Husk, der er mere Brøndby senere på ugen. Vi har uh, kickoff, hvor vi uh, varmer op til FC Midtjylland-kampen, så uh, uh, bare lyt med der, hvor du plejer. Vi lyttes ved.